Hej alle sammen. I dag så skal vi spille et spil Skibbo. Jeg ved ikke om I ved hvad det er. Men det er sådan et spil hvor man skal. Det er et kortspil. Men bare på sådan en tablet. Og så kan vi gå herover i spil online. Og så højere. Og så er det 10 kort og 4 spillere i stedet for 3 spillere og 5 kort. Og det gør det lidt sværere. Og jeg har brug for noget, der er lidt sværere. Hvem starter? Okay, player et eller andet, han starter. Okay, det er mig, der er sidst. Og han får en god start. Men jeg starter med en Skibbo. Og en Skibbo, det er sådan, du kan se det nede i det ene hjørne. Det er sådan en, som man kan bruge til alt. Så den kan jeg for eksempel bruge der, og så den. Og så kan jeg ikke bruge mere. Nej, den der. Så skal vi se, hvad de gør. Det er snart min tur igen allerede. Det var hurtigt. Nej, så kan jeg ikke noget godt. Jeg kan ikke rigtig noget godt andet end det der. Og det var ikke engang godt. Nej, jeg skal lægge 6'eren på. Men det er bare ét spil, så det er ikke mange spil. Okay, jeg kan ikke engang noget her. Det er faktisk crazy. Er det snart min tur? Ja, du må gerne gøre sådan der. Dem der, de 3 andre spillere, de vinder lige nu. Og så får jeg noget godt. Og så får jeg en 3'er, 2'er, 3'er. Og så får jeg endnu en 3'er. Det er ikke så godt. Men nu står jeg lige med anden pladsen. Så jeg er første, og han er anden. Jeg skal lige dobbelttjekke. Nej, der er ikke noget godt, jeg kan. Og så nu ham, der var anden plads, nu fører han. Og nu er jeg på tredje, og der er en anden, der er på anden. Okay. Jeg ved, hvad mit play er. Sådan der. Godt play, det er den der. Nej, det var et dårligt play. Og så den på depot. Okay, jeg fører lige nu med 1. Det går sådan 5, 6, 7, 8 eller 8, 7. Ej, nu fik han 5. Han kom af med 1. Det er ikke godt for mig. Hvis de ikke har en 4, så kan jeg komme på min første igen. Okay, please, han ikke har en 4, så kan jeg godt noget. Og så får han en 4. Nu står vi alle sammen lige. Det er et tæt kamp, det her. Og jeg kunne ikke noget godt der. Det er close, det her. Godt, jeg lagde den der 8'er på. Okay, vi kan ikke rigtig gøre noget lige nu, så vi er nødt til at lægge en 3'er på depot.
Og det der nede i bunden, hvor jeg har så, 2 6'er og 2 11'er og 1 10'er og 1 3'er. Det er sådan en depot. Det kan alle se. Det er sådan, der holder man bare sin kort. Jeg lægger den der, og så lægger jeg endnu en 3'er på depot. Nej. Jo, det er godt. Nej, han har en 4. Det er ikke godt. Hvis han ikke ser det. Nej, han så det. Og så får han en 4 selv. Nej, og så kan han lægge den på. Han fører lige nu. Det her det er dårligt for mig. Og så den. Okay, det var godt det der. Okay, og så endnu en 3'er. Okay, godt. Hvis I ikke lige kunne høre mig så godt før, så var det lige fordi, jeg var lige lidt væk fra min tablet. Nej, jeg skal bare have en ener som det næste, fordi så kan jeg lægge en til på. Nej, så vandt ham der. GG. Det her det er også første spil i af 10 og det der. Ja. Vi tager et spil mere, og så slukker jeg videoen. Jeg håber, jeg starter. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jo, det gør jeg. Godt. Nej, faktisk ikke godt. Jeg siger altid godt, og så får alle de der andre nogle gode ting. Okay, ham der, han har et mega godt spil lige nu. Han var lige ved at vinde. Okay, så er det mig. Den. Så fik jeg noget mega dårligt. Hvis jeg bare havde en 5'er, ikke, så kunne jeg lave noget mega godt. Og så kunne jeg også næsten have vundet. Det er godt, de ikke kan lægge deres ener på. En 3'er. Jeg mangler stadig bare en 6'er. Nej, den har jeg der. Og så får jeg en 2, og det er ikke godt. Jeg kan ellers det der, og så lægger jeg en 2'er på depot. Jeg kan godt lide det musik i det her spil. Kommer du ikke snart videre, dig der? Nej, altså, nu kan han lægge sin ener på. Han er lige ved at vinde. Jeg tror, han vinder lige om lidt. Kom nu videre. Sådan der. Jeg har ikke hele dagen. Og så kan jeg ikke rigtig noget her. Hvad mener jeg med, at jeg ikke rigtig kan et eller andet? Jeg kan slet ikke noget. Der er en lunatic, der har lagt en ener på. Så får jeg en 4, og jeg har ikke rigtig noget andet, jeg kan lægge på, så der skal en 10'er på depot. Jeg kom lige i tanke om før, så var det en dårlig idé at lægge en ener på depot. Jeg kunne bare lagt min 10'er på en 10'er. Okay, endelig får jeg noget, jeg kan bruge. Og så den. Og så en ener på depot. Det var også godt. De skal bare af med den der. Nej.
Det er sådan 3, 4, ikke mere. 4, 4, 5, 5. Ikke fair play. Nej. Jeg taber lige nu. Men hvis I skal spille det her spil i virkeligheden på et tidspunkt, så er det her spil, det er alt kun om held. Man kan ikke være god til det her spil, det er kun om held. Der fik jeg noget godt. Den skal på der. Og den skal der, den skal der. Den skal der, den skal der. Det er godt, det jeg kunne før. Så kom jeg lige over 2 af dem. Så nu er jeg på anden plads. Og der er en af dem. Nu er jeg på tredje. Ham der, han vandt. Men som jeg sagde, så slukkede jeg videoen. Så ses. Vi ses fra en banger.